Hej kære venner, det er Lone fra Karmaklubben, og jeg vil bare fortælle jer, at jeg glæder mig simpelthen helt vildt og ustyrligt til at se jer i morgen fredag til Karmaklubbens 7-års fødselsdag. Det er jo helt vildt, vildt, vildt at tænke på, at det er 7 år siden, jeg i ren og skær frustration satte mig ned og lavede en hjemmeside og en Facebook-begivenhed, fordi jeg gerne ville have en fest, som startede tidligt, hvor det var dansevenlig musik sådan i kategorien af, ja, yeah, vi danser, og vi synger, og vi vrikker. Og så skulle det være en fest, som ikke var en singlefest. Og grunden til, at jeg jeg har intet imod singlefester, vil jeg bare lige sige. Jeg synes faktisk, det er rigtig smart, fordi så ved man ligesom, hvad det drejer sig om. Men jeg bliver også lidt presset af det. Og jeg ville bare gerne have en fest, hvor man kunne danse, og man kunne tage sin kæreste med, og man kunne tage sine kolleger med. Og det har noget at gøre med, hvilken alder man har. Hvor det simpelthen bare er ren dyrket danselyst og livsglæde. Og noget af det, som jeg har erfaret igennem årene, det er, at når, når man har det godt, så træffer man bedre beslutninger for sig selv. Og en af de måder, jeg får det i hvert fald bedre på, eller sådan får det, altså sådan mærker livskraften og glæden, det er ved at danse. Og det er så dejligt, at jeg ikke er den eneste, der har det sådan. Så til alle jer, som har været der gennem tiden, vi ses. Til lavkage og enormt meget dans. Og til jer, der ikke har været i Karmaklubben endnu, så mød op. Jeg er der, og hele Karmaklubben er der, og der er masser af mennesker, som bare elsker at danse. Så alle er simpelthen velkomne. Jeg kan huske, vores Karma-ambassadør Morten, han sagde engang, at Karmaklubben, det er ligesom, ligesom The UN. Han sagde, der er alle er velkomne, uanset race, religion, køn og religiøse, og seksuelle og religiøse overbevisning. Og det er fuldstændig rigtigt. Kan jeg have det godt, søde mennesker? Vi ses.